Det er jo også det, der gør, at jeg ikke kunne være på krisecenter. Jeg er allerede fra dag 1, og sådan, da hele min kontaktperson hørte, at jeg skulle give mit adresse og tilbærende om mig, ikke? Fordi jeg skulle jo gå derfra og betale en masse penge, hvis jeg havde været der for længe og sådan nogle ting. Ikke? Men altså, det var, vi ville gerne gå ned og spise sammen med mig i køkkenet der, men der, så fik jeg at vide, at jeg ikke bare var vegetar, men ikke spiste noget for dyr. Så hun skulle noget andet, og det begyndte at grine lidt af mig. Jeg var meget hektisk. Jeg var meget hektisk, som de sagde. Jeg var meget hektisk, og det var åbenbart mere morsomt, end det var alvorligt. Ikke? Hektisk, det er også bange. Det hænger lidt sammen, men det griner vi jo så ikke af. Eller hvad? Jeg kan godt forestille mig, at man er dyr og være bange for at komme ind i en slagte. Det må også, er det også morsomt at føle, hvordan det må være at være så rædselsslagen? Så udskiller man sådan nogle underlige hormoner, eller hvad det er for noget. Nu har jeg ikke lige, så vil man ikke snakke med mig mere. Jeg føler en hel masse, som jo åbenbart ikke er i min omverden. Det er åbenbart bare en stor, underlig, misforstået følelse, jeg render rundt med, ikke også? At de andre vendte ryggen til mig, fordi sådan, de var jyder jo, de spiste hvad som helst. Ikke? At det har jeg så gør, for det gør jeg jo absolut ikke. Nej, det gør vi nemlig ikke. Prøv at stoppe lige en gang. Jeg er ret ligeglad. Hvem der kan lide hvem? Nej, jeg spiste ikke noget for dyr, nej. Der blev vendt ryggen til, og der var ikke. Jeg kunne godt forestille mig, at det her oplevelse blev forfærdeligt. Så jeg stak af midt om natten der, et eller andet sted i en by, som alle ved, hvad er, ikke? Ja, der er nok steder, der er værre i London og New York, end lige præcis den by. Men altså, okay. Jeg kunne ikke lide at stå på den station og fik taget en taxa. Og fik så afhandlet et eller andet med nogle penge, der ikke kunne blive trukket på kortet på grund af manglende signaler. Der blev så afviklet dagen efter en rimelig flink taxachauffør. Han havde hørt og set det samme flere gange. Så det var noget med at sende ting ringer tilbage, ikke? Og så det var så et billede af, at han havde modtaget pengene. Og så kom det der, var det hæve kortet tilbage igen, eller hvad det var for noget sjovt nok. Haha. Det var som en mand, der måtte hjælpe mig med det, da jeg så kom hjem. Men så løb jeg jo skrigende væk, fordi jeg var ikke kunne lide at være på krisecenteret. Det var jo også en masse kvinder, som med børn, jamen, det er dem vel ondt. Det er alle mennesker vel ondt at være i nød og have det svært og sådan nogle ting. Og men der var vagter på, og der ikke var vagter om natten, og jeg synes, det så gusten ud udefra. Men det ved de jo alle sammen godt i den by der. Det er bare mig, der har været naiv udefra. De kender ham alle sammen godt. Roligt nu, men altså, det var jo ikke det, der var centrale. Jeg var veganer, hvad det var for noget. Jeg følte mig meget uvelkommen. Og det var så, det var der nok også en grund til, at jeg gjorde. Jeg spiser heller ikke hvad som helst. Ja, det er sådan, så sex og mad, det er for mig to helt forskellige ting. Men altså, man må bare ikke sige ordet. Og jeg må heller ikke være husky-snowski. Og jeg må heller ikke føle mig bedre. Jeg må heller ikke drille. Jeg må ikke sige noget som helst. Men der er i hvert fald en ting, der er helt sikkert. Det her, det er sindssygt ubehageligt. Og det er også lidt af min pointe nu. Virkelig, virkelig ubehageligt. Altså, fortæl mig så. Ikke fordi jeg har ikke glemt alle de her forfærdelige ting, jeg har været igennem, som jeg har smidt, at jeg er blevet udsat for. Det er så fordi, han selv har været ude for noget. Det må vi jo så vente med at udrede. Ikke? Men det har været ubehageligt også med, jamen hvis man er på hospitalet og sådan, at man lige, det er jo ikke rigtigt, kan du få to gulerødder og et stykke agurk, fordi vi har ikke rigtig noget andet veganer med. Eller, altså hvad man har hørt af historier, ikke om, at det må du ikke få ret meget af, eller arbejdet, hvad det nu, han skal have at spise nu, hvorfor har han ikke spist noget kød, eller hvis det virkelig er rigtigt det her, ikke så, jamen, min Gud, altså du må gerne spise svinekød, eller ikke spise svinekød, skal det være, for skal det være halal slagtet, sådan, der er jo lange diskussioner om, ikke? Det kan jeg, du kan ikke, hvis nu jeg ikke kunne lide kød, hvis ikke det var fordi, at jeg vel havde det skjult afsnit, når man underminerer alt landbrug, hvilket jeg jo ikke har, jeg er ikke politiker på nogen måde, men altså, hvis jeg nu ikke kunne fordrage og spise noget, fordi jeg bare synes, det smagte dårligt, ville det så også være så onde og lede, det skulle jeg bare, altså, fordi jeg tænkte, det kunne ikke være et sted, hvis du skulle være et eller andet sted, hvor du skulle spise og lave mad sammen med andre mennesker. Og det, der gjorde, at du ikke kunne fungere der sammen med dem, det var, fordi du ikke ville spise noget for dyr. Jamen, så er man jo dømt til at være alene, og hvis du heller ikke vil drikke alkohol. Og du er så principielt, og jeg har ikke tænkt mig at fravige. Det kan godt, at du synes, det er noget hysteri, det er slet ikke spurgt sundt eller noget. Men jeg kan ikke lade være at være med at være sådan her, så man må ikke tænke det alligevel. Fordi man ret til det i hvert fald ikke, hvis det så også har været sådan på hospitaler, på psykiatriske afdelinger, på arbejdspladser og andre steder. Jamen det kan da bare ikke være særlig rart. Så har vi da en af forklaringerne. Men det ændrer jo ikke, hvad man har været igennem det hele så mange år. Men nu er det stoppet, det håber jeg bare snart det gør. Men jeg ved det jo ikke.